Hvad så sammen, og velkommen til en ny video. I dag der skal vi ud og køre med Jakob og Patrick, og vi skal lave en ny serie, jeg vil starte, som hedder Jagten på den perfekte motorcykel. Og ja, det bliver 125'er, fordi at det er det, jeg må køre. Jeg skal starte med den her MC her, som er Jakobs, tænker jeg. Og ja, det der, det er min Aprilia. Og så Patrick, han har også en Aprilia RS 125. Det er bare en Toro Uno, så den er ikke helt ligesom min. Ja, de er jo fede på hver deres måde, kan man sige. Men ja, i dag der skal det jo handle om den maskine her, jeg kører på. Og det er en Derby GPR 125. Og hvis ikke kender dem, så kan jeg sige, at det er stort set ligesom Honda CBR 125. Så det er et ordentligt mærke, det er ikke en kineser eller et eller andet. Det er bare, ja, en Derby. Og det er sgu meget fedt, jeg synes den er pissefed. Det er en rigtig god begyndermotorcykel, vil jeg sige, hvis man vil i gang med at køre. Og jeg kan starte med at sige, at det her, det er en 4-takt. Så en 125 er den ikke sindssygt hurtig. Men den er hurtig nok for de fleste, der lige har fået MC-kørekort, vil jeg tro, hvis man ikke har kørt før. Hvor Aprilia'erne er lidt hurtigere, men altså, det er en fin begyndermotorcykel. Og det er jo en 4-takt, så den kører meget, meget langt på literen. Og ja, hvad kører den? 30 km på literen og sådan noget. Nå, men vi kan jo lige prøve at se, hvor hurtigt den er. Fra, altså, jeg vil tro, at den er virkelig, virkelig god ude i byen, for eksempel. Men vi kan lige prøve at køre den ud, og så køre den til, ja, det ved jeg ikke, 60 eller sådan noget. Altså, jeg vil sige, hvis man kommer fra en knallert, så er det her jo ganske udmærket. Så er det jo en opgradering. Og i anskaffelse, de er heller ikke så dyre igen. De koster nok måske 10-15.000 i den her stand, vil jeg sige. Og den har kun kørt 4.700 km, og den er fra 2010. Så den har ikke kørt ret meget. Så det er jo bare super lækkert. Og den kører rigtig sund, der er ikke noget der. Den er rigtig sund. Jeg vil også sige, at de her, de kører nok nærmest for evigt. Jeg har set mange Honda CBR og sådan noget der, som er ligesom os. Der er op og køre de der, ja, 20-40.000. Så jeg tror, de kan køre rigtig langt. Jeg tror, de holder rigtig, rigtig godt. Sammenlignet med for eksempel Aprilia'erne, de holder også godt. Der er ikke noget der, men når det er 2-takt, så er der en del mere vedligeholdelse. Den her, det er næsten bare olie. Skifter så bare køre. Og så bare benzin på. Man skal heller ikke blande 2-taktolie og sådan noget der. Det er bare, ja, altså, pisse nemt. Så hvis man ikke rigtig har så meget forstand på det, på det med motorcykel, så er det jo en perfekt begyndermotorcykel, hvor man heller ikke bliver ruineret. Jeg vil gerne have sådan en her, bare fordi de er så billige at køre på også. Det er fucking lækkert. Men til gengæld, så er der ikke så meget plads. Men det er der ikke rigtigt på motorcykler generelt. Det er jo ikke en scooter, kan man sige, så der er ikke så meget plads, når man kører. Så man bliver nødt til at have en taske på. Men det er jo forholdsvis normalt til gengæld, men det er noget, man i hvert fald lige skal tænke over. At der ikke er. Hvis man skal køre langt og have meget med. Og så en anden ting, som også er super fed ved den, det er, at den 4-takt, så den vibrerer ikke en skid. De der Aprilia'er, de vibrerer sindssygt meget, så de begynder at snore i hænderne fuldstændig sindssygt. Så det er jo ikke sådan sindssygt fedt. Den her, den vibrerer overhovedet ikke sammenlignet med. Så den er meget mere behagelig at køre på, og jeg synes faktisk også, at sidestillingen er ganske udmærket. Jeg føler, at jeg i hvert fald sidder meget godt på den. Det er i hvert fald slet ikke ligesom mine Aprilia, den sidder jeg ikke så godt på. Så ja, den kører sgu godt. Og så er den jo også sådan lidt moderne med digital speedometer. Og
sådan nogle ting. Det her, det er jo digitalt. Det synes jeg er meget fedt. Sammenlignet med mange andre MC'er. Det virker sådan meget nyt i det. Og den bremser også okay. Jeg tror godt, at den kunne bruge nogle nye bremseklodser foran. Det sagde synsmanden også. Men alt i alt, så kører den sgu godt. Nå, vi kører ud mod mig, tænker jeg. Ja, hurtig er den sgu ikke. Og på motorvejen, der tror jeg heller ikke, at den er så sjov. Jeg har kørt sådan noget her til MC-kørekort. De topper altså ud ved 100... Jeg tror faktisk, den er opgivet til 135 km i timen. Og det lyder hurtigt, hvis man kommer fra knallert, men det er det altså ikke, når man ligger og kører på motorvej. Fordi den er også meget svær at få det op. Der skal man ned virkelig at ligge. Fordi den har ikke meget bundtræk, når man kommer op i hastighed. En anden ting, jeg også synes er super fedt, er, at den her, man ser ikke rigtig så mange af dem. Jeg har i hvert fald ikke set den før. Så det er sådan en unik MC på en måde, vil jeg tro. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der ikke har set den, eller hvad fanden det går ud på, men jeg tror ikke, at der er så mange af dem, for at være helt ærlig. Jeg tror, der er mange Honda CBR og sådan noget, men jeg tror ikke, at der er så mange af dem her. Og det er jo selvfølgelig også super fedt, at der ikke er så mange, hvis man vil have noget lidt anderledes. Den går også rigtig sundt i gearne og gearkassen. Ja. Jeg synes også, at den lyder meget godt. Det kunne være fedt med en anden potte, sådan at den får en lidt dybere, lidt mere larmende lyd. Det ville jeg synes ville være fedt samtidig. Men udover det, så er det faktisk også meget rart, at den ikke siger så meget. Men altså, som en standard 125'er, så synes jeg, at lyden er meget god. Altså, det er ikke sådan, at jeg synes, den lyder dårlig eller noget som helst i hvert fald. Så det er sgu fedt. Jeg kunne godt se mig selv køre på sådan en her. Også hvis man skal køre lidt længere, så er det bare perfekt, fordi den er så økonomisk med benzinen, og man skal ikke blande olie, og man kan bare køre. Altså. Og den vibrerer ikke, så det er behageligt at køre langt, og man kan se noget i sidespejlene, fordi de vibrerer heller ikke. Okay, I får lige lidt info på den her. Den har 4 ventiler, og den kører bare lækker. Den kører smooth. Jeg tror, at tophastigheden er 130. Men den er klart, den ligger så bedst, når man kører de der 80-90, synes jeg. Ja, enig. Men den er jo billigere i ansvarsforsikring og generelt forsikring. Så. Og så kører den langt på literen, så generelt set så er den meget billig. Ja. Den er altså, det er jo ikke sådan en pendler, kan man sige, men den er god, når man skal rundt i byen og på arbejde og sådan noget der, ikke? Når man ikke har så langt. Og der er heller ikke så meget vedligeholdelse, så alt i alt er den meget sådan... Man skal ikke skifte olie så tit på den, og man skal heller ikke skifte cylinder og sådan noget. Den er meget billig at holde kørende, ja, sammenlignet med sådan noget som de to. Ja, vi skal vaske den og sådan noget, ikke? Ja. Så hvis man er nybegynder, og man ikke har mod på at skrue og sådan noget der, og bare vil have noget, der bare kører, og man godt kan klare, at den ikke er helt så hurtig, men i princippet så kan den det, den må på A1, så det er jo fint, hvis man kører A1. Men altså, hvis man godt kan klare, at den ikke er så hurtig, men billig at bare køre, så er det det, man skal gøre. Men hvis man gerne vil skrue meget, så er det måske sjovere med noget lidt ældre til gengæld. Men til gengæld, den her, den kan man også skrue på, men det er jo nok mere gejl. Alle de her tre til fælles, det er alle tre... der er lavet i Italien, ikke? Så kvaliteten, den er sådan på en eller anden måde meget ens. Ja. Så. Det er lækkert. Vi kan lige slutte af med lige at lave en soundtest. Så er der en bitte udstødning hernede. Kom. Ja. Det kan noget.
Og så går vi til den her. Så lad os høre, hvad den kan. Og så skal vi høre den, hvor alle boltene de rasler. Nå, men tak fordi I så med i den her video. I må meget gerne subscribe, så I ikke går glip af den næste video. Og I må også gerne subscribe til Jakob. Nu hvor han har lånt mig motorcyklen. Og så må I skrive, hvad I gerne vil se fremover. Og så, ja, så må vi se, hvad der sker. Så, ja, vi ses. Klar.